jeg skal beregne ligningens ligning ud fra 2 punkter, og ligningen den vil altid være y er lige med ax plus b, og for at vi finder a og b, der skal vi finde konstanterne for det. Og konstanten a, den er y2 minus y1, divideret med x2 minus x1. Og konstanten for b, det er y1 minus a gange x1. Og så har jeg lige vist et eksempel her i koordinatet, hvor jeg har fundet koordinaterne 2 i 4. og 6 i 8. Eller 6 i 8. Og der har jeg så vist et eksempel, hvor jeg så skal have sat de her koordinater ind i min a og b konstanter. Og den første a, der sætter jeg så y2, som så er 8, ind, og så sætter jeg så y1, som så er 4, divideret med x2, og det er 6, og x1, som så er 2. Og så regner jeg så det ud, og 8 minus 4, det er så 4, og 6 minus 2, det er så også 4. Så har vi 4 fjerdedel, og det vil altid give 1. Så har vi så b'eren, og det er så y1, som så er 4, minus a, som så er 1, og så gange 2, og det giver så 2. Og derved kan jeg så se, at ligningens ligning, det er y er lige med 1x plus 2.